der er mange, der er svært ved at finde hinanden, fordi vi er så forskellige, som vi er. Og min hverdag, der arbejder jeg som musiker og studerer musik, hvilket jeg synes, der er en fantastisk måde at mødes på og lære hinanden at kende uden for politik og krig og religion, som der kan være med til, at man kommer forkert ind på hinanden og får nogle forkerte indtryk, fordi vi er så forskellige, som vi er alle sammen. Så gennem musik kan vi mødes rigtig meget og lære en masse af hinanden og se de gode ting, vi har i vores kultur, fordi musik tit tolker gode budskaber og glædelige måder at mødes på i bryllupper og fester og alle mulige sociale begivenheder. Så vi skal bare lære at åbne op og være en del af hinandens liv på den måde. Det synes jeg, musik kan hjælpe til. Så nu har vi kommit hit 3 föreställningar, en idag här. Och det handlar om krisen. Vi har lyssnat på människor om krisen och det liksom handlar om... Bedre til at møde hinanden på tværs af forskellige kulturer. Das Leben hier in Jütland scheint sehr friedlich zu sein. Es ist auch wunderschön hier, aber es täuscht sicher nicht darüber hinweg, wie groß die wirtschaftlichen, sozialen Probleme sind. Auch hier in Dänemark gibt es Rechte und Nazis. Es gibt eine weltweite Wirtschaftskrise, von der kaum ein Land, das dem Euro angehört, verschont bleibt. Den Dänen geht es noch relativ gut. Aber im Großen und Ganzen muss man, glaube ich, jeden Tag immer wieder aufstehen und sagen, die sozialen Probleme müssen geändert werden. Und die Bevölkerung darf sich nicht darüber hinwegtäuschen lassen, dass die wirtschaftlichen Probleme so einfach zu regeln wären. So einfach ist es nicht. Okay?